Thomas Nørgaard, vi har ikke set dig her på kanalen siden fejring fra oprykningen. Blev den fejret behørigt? Ja, man bilder sig selv ind, at man kan mere, end hvad man ender ud i at kunne præstere, ikke? Men det var en god tur for alle involverede parter, og også masse gode mennesker, som der var i Haderslevs gader der torsdag aften. Så det var dejligt, og så tilbage til virkeligheden, og lidt familietid, et par fridage, og så har vi arbejdet hen imod selvfølgelig det, der venter i morgen. Og et kæmpe flueben ud for sæsonens store mål omkring en oprykning, og hvad er det næste, der gælder, Thomas? Jamen, det er jo det, vi hele tiden har sagt, at når vi havde mulighed for at kunne kigge hen mod den næste mission, så er det selvfølgelig at vinde den her række her, men der ligger også nogle, synes jeg, nogle ting at kæmpe for, som jeg også mindede spillerne om tidligere i dag, forstået på den måde, at det er det eneste hold i rækken, som vi ikke har lykkes med at vinde. På trods af, at vi synes, at vi har spillet gode kampe, så har vi stadig ikke vundet over dem. Den plet vil vi egentlig gerne vaske væk. Efter sommerferien, så skal vi spille mod folk på og hold på håbets niveau hver eneste gang. Derudover er der også nogle rekorder, som vi også ligger og kæmper for at se i vores interne perspektiv. Pointgennemsnit er ret højt lige nu, og her kan vi fastholde det. Jamen, så er det måske det bedste, som det er, man har præsteret i tidens løb. Pointhøsten samlet set. Så det er altid rart. Det fylder måske ikke så meget for unge mennesker at tænke over det lige nu, men om 20 år, at man har sit navn på nogle rekorder i en klub med en hæderskronet historik, det er noget at stræbe efter. Så det mindede jeg os alle sammen om, så er det det, der skal drives. Som du siger, tre tætte kampe mod Aalborg, uden vi har vundet. Hvad skal der til, for at det tipper vores vej den her gang? Ja, det er sgu svært, synes jeg, fordi jeg vil egentlig mene, at vores præstationer langt hen ad vejen på hver sin vis har været rigtig, rigtig fine. Fra den første herhjemme, hvor det var det ikke var så lang tid siden, at de var rykket ud, og hvor sæsonen stadig ikke helt havde sat sig 100% til de to kampe, vi har haft i indeværende halvår, hvor det er, at jeg synes, vi begge gange har løst sådan, i hvert fald i taktisk perspektiv, tingene godt. Det skal vi selvfølgelig finde ud af på en eller anden måde at få til at også kanalisere sig hen i en sejr med. Det er små detaljer. Vi havde måske sidste gang en tendens til, på trods af, at vi var rigtig gode, synes jeg, deroppe. Specielt når vi var på bolden, hvilket vi var meget. Men jeg synes heller ikke, vi gav meget væk. Men det er klart, at når vi ender med at give deres farligste spillere mulighed for at løbe ned og score på en omstilling, så er der jo noget, hvor det er, vi kan kigge ind og sige, det skal vi lykkes med ikke at gøre igen, når vi spiller i morgen. Det er lidt en særlig kamp, forstået på den måde, at OB med kryds kan rykke op i Superliga, og med en sejr kan vi så godt og vel sikre os førstepladsen. Hvad bliver det for en kamp, tror du? Jamen, jeg forventer da, som de andre gange, vi har spillet med OB, et top-center motiveret fodboldhold, som kan se, at de også er tæt på at lykkes med deres mission. Altså, vores opgave er i og for sig ikke at stikke en kæppe i hjulet på andre. Jeg tænker, at OB udmærket godt er klar over, det skal de selv sørge for, at lykkes med den mission, som de er på. Vi skal koncentrere os om os selv, og det vi gør, det er, at vi skal vinde fodboldkampe generelt set. Det er det, vi forbereder os på hver eneste uge. Det er det, vi bruger rigtig mange timer både på træningsbanen og ude fra træningsbanen på, så om vi skal spille mod nogen, der kan opnå noget eller ej, det fylder ikke særlig meget for os. Så vi skal spille en fodboldkamp, vise hvad det er, at vi er gode til, og så skal vi sørge for at få 3 point. Og sidste gang havde vi sæsonrekord med 6.500 tilskuere på Sydbank Park. Det kan vi godt vende os til, ikke? I allerhøjeste grad. Jeg har da en klar forventning om, at vi når derop og sådan samlet set igen. Både fordi jeg synes kulissen den var god, og havde en oplevelse af, at der var rigtig mange, der nød at være der. Derudover så, med al respekt for Fredericia, så tror jeg, at jeg talte 6 fans for dem, og jeg har da en forventning om, at OB de kan samle noget mere. Så det betyder jo, at forhåbentlig kulissen også bliver imellem to fanmiljøer, som der kan skubbe lidt til hinanden. Så vi glæder os rigtig meget til at spille.